typiske bad til hammam her. Hammam i sin essens, det består af en body peeling, hvor de tager sådan 100% hamvæske og skrubber de gamle hudceller af ens krop. Og ellers så bliver man så også, får man en skummassage, hvor det ligesom ligger sådan en dyne af skum over en, hvor det så lige giver sådan en lille lidt massage. Det er altså hammam i sin essens, ligesom hovedgrupperne i hammam. Det sted her, der hedder Grand Hammam Alanya, det er selvfølgelig der, hvor vi sender til. Det er der, jeg har været, det er der, jeg kender, det er det, jeg kan anbefale. Der har de altså lidt mere end bare den her body peeling og den her skummassage. De har også nogle indledende faser, ligesom til at gøre huden klar, og ligesom til at bløde huden lidt op, så det man får, det bliver endnu bedre. Først så skal man ind i en sauna nemlig, og det er altså sådan en sauna, der er lige omkring de her 70 grader lun. Og her får man altså lige åbne porerne, man får lige smidt lidt af snavset ud af porerne, og så er man altså klar til at komme ned i det her jacuzzi bagefter. Jacuzzien, den er så lige omkring de her 25 grader lun, hvor man også lige kan sidde og bare slappe af. Her får man altså så lige skyllet huden også, nu hvor porerne er blevet åbnet, og snavset er kommet ud, så skal det også lige skylles væk jo. Og det bliver så gjort ned i den jacuzzi her, hvor der også lidt sæbe i, så det også, man også bliver ren. Men efter jacuzzien, så skal man så over i det første af to dampbade. Det første dampbad, det er med sådan en form for mentol i eukalyptus, hvor man lige kommer ind og lige får sådan en dejlig friskhedsfornemmelse. Det er som at tygge på et tyggegummi nærmest. Man får sådan lige renset svælget, man får renset bihulerne, næsen, lungerne. Man får sådan en rigtig dejlig friskhedsfornemmelse inde i det her dampbad her. Det næste dampbad, man skal ind i, det er ganske normalt vanddamp, som vi kender det. Det er, man kan næsten ikke se en hånd for sig, når man går ind, og det kan godt være lidt varmt lige at gå direkte ind i. Så man kan lige sådan dukke sig for at komme ind, og så kan man altså være henne. Og her der får man altså også lige åbne porerne, det er også rigtig lunt herinde. Så får man lige åbne porerne, så den her hammam, den er mere effektiv. Efter det dampet her, så skal man så ned og have det her hammam i sin essens, som er den her body peeling, hvor de skrubber de gamle hudceller af. Man bliver placeret på store marmorplader, så får man altså ellers den her body peeling, og så også den her skummassage bagefter. Man kommer lige op og bliver skyllet, så kan man ellers ind og sidde lidt i venterummet. Man får måske en lille psykisk te lige, mens man sidder og venter. Og ellers, så når så er tid, så kommer man så ind og får den her oliemassage. Massagen, den består i oliemassage af de her tyrker her, hvor man bliver masseret fra top til tå. Og det er bogstaveligt talt fra top til tå. De starter ved tæerne, og så slutter de simpelthen i hovedbunden stort set. Og det er altså en rigtig lækker massage, man får.